hjertelig her fra Sagonakon og Øst-Thailand. Jeg så forleden dag en dejlig opskrift på Facebook på baconmarmelade. Vi tager en pakke bacon og skærer ud i nogle mindre stykker. Sådan der. Så skal det lige op på panden og brunes lidt af. Så tager vi lige et par løg og skærer i tern. Jamen, så er det jo op til dig, hvor meget du vil give dit bacon. Jeg vil gerne give det sådan lige til det er sprødt, men ikke for sprød. Sådan der. Fedtet, det lader vi blive dernede til at klare løgene med. Og der var som sagt to løg. Så er løgene klaret og blevet sådan gennemsigtige. Så skal der brun farin på, så de kan blive glaseret. Sådan på de karamelliserede løg der, der skal så lidt salt, og der skal lidt peber. En skvat balsamico-eddike, hvis du har det, og hvis du ikke har det, ja, så lad være med det. Men det giver en god smag. Sådan der. Så skal det lige smages til. Jamen, det manglede en smule syre, så jeg tager en citron ude fra haven. Og sådan der. Monique, det er det bedste marmelade, der findes. Det tror jeg. Til en burger, til en ostemad, til tarteletter, til hvad som helst. Spis det sådan der på en leverpostejmad. Hold nu kæft, der er jo ikke et øje tørt. Tusind tak, fordi I gad at se med. Og selvfølgelig endnu mere tak til ham, som lagde den op på Facebook. Tusind tak. Her fra Thailand.